Jeg kan ikke lade være med at grine. Nå, du kigger nu. Hvor sjovt. Nej, du kan det igen. Hvis jeg var ham, så ville jeg slet ikke gå med mine kameraet gynger, jeg kan simpelthen ikke holde det. Jeg skal lade sig den, mand. Alle der ser den her flade og griner. Ej, jeg skal lige have det. Jeg skal lige have det. Stop. Ej. Hvordan du? Sjovt, det kun lige der. Det må være... Ej, nu går den selv. Okay. Den var ikke død.